Yes. Hvad hedder det? Vi skal snakke om, eller jeg skal snakke om fyrværkeri og nogle af de ting, vi har haft om i vores forløb. Og først så ser vi en raket, som der består af nogle forskellige elementer. Og jeg vil kigge på de forskellige elementer. Det første element, det er styrepinden, som der styrer rakettens retning og sørger for, at den flyver opad. Det næste element er beskyttelseshætten, som der beskytter lunden mod fugt, væske og i forhold til at blive antændt ved en fejl. Så har vi lunden, som der tilfører varme til drivsatsen og skaber forbrænding ved drivsatsen. Så har vi dysen, som der gør, at gassen den bliver sendt nedad og skaber sådan, at raketten den flyver op. Så har vi sjælen, og sjælens formål er at skabe så stor overflade som muligt for drivsatsen. Og drivsatsen den driver ligesom raketten op og udvikler gas ved forbrænding, og det har gas flyver så nedad, som får raketten til at flyve op. Mellemsatsen den brænder langsommere, sådan det er, at det tager længere tid. Raketten den kan simpelthen nå at komme længere op i luften, før det er, at den eksploderer. Så har vi springsatsen, som gør, at raketten eksploderer, og det gør den, da der sidder en lerprop og skaber noget overtryk, som der ligesom sørger for den her eksplosion. Og til sidst har vi stjernerne, eller stjerner, som der afgiver, eller som der giver den her effekt og skaber flot lys og farve, afhængig af hvilke stoffer, som der er i de her stjerner. Og så skal vi snakke om, eller jeg skal snakke om flammefarver. Og flammefarver her, der snakker vi om flammefarver ved metalioner, som sidder i en ionforbindelse, men det er metalionerne, som der giver de her farver. Og grunden til, at der bliver skabt flammefarver, det er fordi, at kernens ladning, som der er mere positiv, i metalionerne, da det er, at metalionerne de ligesom har frigivet nogle elektroner. Det der så kommer til at ske, når der er man varmer på dem her, det er, at elektronerne de modtager energi, altså i form af varme, og de bliver eksalteret og hopper ud i en skal længere ude, altså de laver absorption, fordi at den her skal længere ude har et højere energiniveau. Og når den så hopper tilbage igen, eller når elektronerne hopper tilbage igen, som hedder emission, så udgiver de energi i form af fotoner. Og det er fordi, de skal af med den her energi, som de har absorberet. Og fotonernes energi, de kan findes fra bølgelængden, da disse er omvendt proportionale. Og de er omvendt proportionale ved ved en proportionalitetskonstant, som der er Plancks konstant gange med lysets hastighed. Og flammefarverne de varierer så i forhold til hvilken metalion der er, at man tilfører varme, da deres energiniveau er forskelligt. Og først der har vi calciumionen, som der giver den her orange farve, og jeg går ud fra, at det kommer 2 ion i den næste, da det er den, der forekommer hyppigst, som giver sådan en blågrøn farve. Natriumionen, der giver sådan en gul farve, og kaliumionen, som giver en violet farve, og lithiumionen, som giver en rød farve. Og så snakker vi også lidt om raketternes funker. Til højre ser vi guldfunker, som der er jernpulver, og til venstre der ser vi sølvfunker, som der er magnesiumpulver. Og grunden til, at de her funker de bliver skabt, det ser rigtig godt ud, det er fordi, at de laver en redoxreaktion, enten magnesiumpulver eller jernpulver, eller de kan også gøre det begge to sammen. Og det gør de ved hjælp af en oxidant, som der tilfører oxygen. Og det kan for eksempel være fra atmosfæren, men det kan også være fra kaliumnitrat. Og det er bare 2 eksempler. Det kan også komme fra andre kilder. Magnesium og jernpulver det bliver oxideret, da det er, de frigiver elektroner. Og oxidanten den bliver så reduceret, da det er, den modtager elektroner. Altså O2, dioxygen, det bliver til oxid. Og vi har et eksempel, hvor magnesium reagerer med dioxygen, og de bliver til magnesiumoxid. Og vi har selvfølgelig afstemt her, og oxidationen, der er 2 magnesium, som der bliver til 2 magnesiumioner, plus 4 elektroner. Og det her dioxygen, det optager så de her 4 elektroner, og bliver til 2 oxid. Og yes. Så kan vi også snakke om den kemiske reaktion ved afbrænding af krudt. Til højre, til højre for reaktionspilen, der ser vi produktet af afbrænding af krudt, og det er vores krudtslam, og til venstre der ser vi reaktanterne, som der er KNO3, altså kaliumnitrat og
karbonat og ikke karbonat, carbon og svovl. Og det bliver så til det her krudtslam. Og der er 2 ioner i det her krudtslam ved vores produkter. Vi har den første, som der er kaliumkarbonat, og grunden til, at det er en ion, det er fordi, at karbonat er en sammensat ion, og hvis der er en ion i, så må det ligesom være en ionforbindelse, da karbonat ikke forekommer som andet end en ionforbindelse, hvor den er sammensat, eller ikke en ionforbindelse, men det forekommer kun som sammensat ion. Og kalium, det er så et metal, og karbonat er så ikke-metaller, bestående af ikke-metaller. Derfor er det også en ionforbindelse. Og ved kaliumsulfid, der har vi også talt om et metal og et ikke-metal, og elektronnegativiteten ved det her stof, altså forskellen i elektronnegativiteten, den er så høj, at det bliver nødt til at være en ionforbindelse også. Yes. De forskellige ioner, der er med i, det er kaliumionen, det er karbonat, som der er en sammensat ion, og sulfid, som er en negativt ladet ion. Yes. Og så har vi så spørgsmålet om svovl, det bliver reduceret eller oxideret. Som vi snakkede om før ved funkerne, der ved vi, at når det bliver reduceret, så er det fordi, det optager elektroner. Og vi kan jo se på, at svovl, det er jo så blevet til sulfid, som der har en negativ ladning på 2 minus, og derfor må svovl så have optaget 2 elektroner for at blive til sulfid, og derfor er det blevet reduceret. Så skal vi også snakke lidt om, hvordan det er, vi har påvist karbonat og sulfid, og det har vi gjort ved at lave en fældningsreaktion. En fældningsreaktion, der blander vi 2 letopløselige salte sammen og får dannet et tungt opløseligt salt, som vi så kan se i form af bundfald. Og måden, som vi har kunnet se det her på, det er ved hjælp af det her skema. Der kan vi se, hvilke salte, som der, altså når de går sammen, de her forskellige ioner, om de danner et tungt eller et letopløseligt salt, og det har vi så udnyttet. Der har vi brugt sølvnitrat i begge tilfælde, både til at påvise karbonat, men også til at påvise sulfid. Og vi kunne se ved karbonat, der blev det et hvidt bundfald, og ved sulfid, der blev det et sort bundfald. Og det er jo så fordi, de her sølvionerne, de reagerer med karbonat i det ene tilfælde, og med sulfid i det andet tilfælde, og de sætter sig så i et iongitter, som vi kan se på nanotegningerne. På den ene, der sætter sølvionerne sig med karbonat i et iongitter, og på den anden, der sætter de sig med sulfid i et iongitter. Og de her 2 stoffer, de laver, som vi kan se nede i ionreaktionsskemaet og reaktionsskemaet med stofformler, det er sølvkarbonat og sølvsulfid. Og de er begge 2 faste stoffer, og det er det, som der giver os det her bundfald. Og så brugte vi også 2 andre, vi brugte bariumklorid til at påvise karbonat, og vi brugte også magnesiumsulfat til at påvise sulfid, men dem har jeg valgt ikke at snakke så meget om, da der er egentlig sket det samme, og vi har gjort det samme, og ionreaktionsskemaerne står der, og reaktionsskemaer med stofformler står der, men derfor jeg gerne vil snakke om sølvnitrat, er fordi, at den virkede på dem begge 2, både for at påvise karbonat, men også for at påvise sulfid, og det dannede hvidt bundfald, det var også lidt gulligt ved karbonat, og sort ved sulfid, så derfor, når det er, vi skal ved den næste ting, jeg trækker op, hvor vi skal vise, om der er, eller at der er karbonat og sulfid i vores krudtslam, så vil det være godt, at man bare kan blande det med sølvnitrat, og så se, at der ligesom bliver dannet de her 2 forskellige farver, hvis der altså er karbonat og sulfid i det her krudtslam. Og måden vi viste på, eller lavede forsøget, det var, at vi tog vores krudtslam, som man kan se her, og så puttede vi noget demineraliseret vand i, for at få det opløst i det her vand, så vi kunne påvise det. Og her, der kan vi jo se, at her der blander vi sølvnitrat med det her krudtslam, som der er blevet opløst, og det har noget farve, det har det, men det er ikke decideret bundfald der i, den har bare fået farve fra det her krudtslam. Og der er et billede her, hvor det er lige før fældningsreaktionen, og hvis vi klipper videre til næste billede, der kan vi så se, at her er fældningsreaktionen sket, og der er sket lige det, som vi gerne vil have til at ske. Vi ser noget sort bundfald, som der er sølvsulfid, som der er et tungt opløseligt salt, der danner sort bundfald, og det hvide gullige, det er sølvkarbonat, som danner det her
Ja, hvidgullige bundfald. Hvordan fanden stopper man det her? Der.